med din undervisning, og det kursisterne skal få ud af det. Kan du beskrive det lidt for os? Ja, målet er at give den enkelte elev håndværksmæssig forståelse, sådan at man hver især formår at udtrykke det, som man gerne vil. Og det er jo simpelthen fordi, at folk, der kommer her, de kommer ikke for at sidde sådan og have klassens timer, nu skal vi alle sammen lave det samme. Alle kommer med en eller anden forventning om, at jeg kunne godt tænke mig for eksempel at blive bedre til at modellere. Eller jeg kunne godt tænke mig at blive bedre til at dreje. Så derfor forsøger jeg at styrke den enkelte i det, som den enkelte gerne vil. Og derfor er det meget individuelt tilrettelagt. Så jeg går sådan rundt og finder ud af, hvad er det folk har behov for af hjælp og håndværksmæssig forståelse her. Og så snakker vi om det, og så kommer man ligesom selv videre via learning by doing. Skal man have nogle forudsætninger for at kunne finde ud af at lære keramik? Man skal overhovedet ikke have nogen forudsætninger for at deltage her. Man skal simpelthen bare have lyst og mod til at komme og til at udfordre sig selv og finde ind til de kreative evner, man måske har. Alle kan pludselig opdage, at de kan lave keramik. Jeg har sågar haft en, der var i 70'erne og kom på et af mine hold, og så sagde han, Gud, hvorfor har jeg aldrig lavet det her før? Det kan jeg jo rigtig godt lide. Så det viser bare, at man måske går rundt med nogle evner, som man ikke selv ved, at man har. Ja, nu kan jeg se, det er jo damer, der er på holdet. Kommer der også herrer en gang imellem? Altså, du er jo fuldstændig ret i, at damerne dominerer holdene, og det tror jeg, de gør på rigtig mange hold. Men sådan er det generelt. Jeg tror, at kvinder er måske lidt mere udadvendt, men vi vil faktisk rigtig gerne have nogle mænd. Så hvis der nu går nogle mænd rundt omkring og gerne vil lave keramik, så er de hjertelig velkommen. Hvad kan man forvente at få med herfra? Ja, er ligesom produkter. Produkter, ja. Altså det er jo meget op til en selv faktisk, hvad man kan forvente, fordi nogle de starter med at lave nogle meget store ting, og andre de bevæger sig i små emner, men jeg tror det der er allervigtigst, hvis nu man skal tale om en eller anden forudsætning, når man skal komme her, det er tålmodighed. Fordi keramik det er jo et langsommeligt fag, i modsætning til vores verden i dag, som går så hurtigt. Altså, jeg kan jo selv blive hysterisk over, at computeren gør nogle ting, som jeg ikke ved, jeg har bedt den om, for eksempel. Og hisse mig op over, at ting går langsomt der. Men med keramik, der kan jeg vente i ugevis på, at nu skal den her ting tørre, og nu skal den forglødes, så skal den glaseres, så skal den brændes igen. Så man skal forvente, at der går, fra man starter, der går nemt 2-3 uger, før man overhovedet får en eller anden lille ting med hjem. Men når man så først er kommet ind i det der flow, så skal man faktisk være god til hele tiden at have forskellige ting i gang. Det vil sige, at den ene gang skal man måske glasere noget fra sidste gang, som var blevet forglødet, og så skal man lige sætte noget nyt i gang. Så man skal sådan hele tiden være i en proces. Og derfor så opfordrer jeg også altid folk til, at det er en rigtig god idé at have en lille bog, hvor man laver sådan nogle små notater om, hvad er det, jeg er i gang med nu. En lille hurtig skitse. Denne her skål, der brugte jeg det her ler, og så gjorde jeg sådan, og så gjorde jeg sådan. Og så en kommentar, når den kommer ud. Hvor blev den flot, eller sikkert en rædselsfuld glasur. Sådan, at man kan gentage sin succes, eller afholde sig fra at lave endnu en fiasko. Ja. Jeg kan se, at du har nogle figurer stående foran dig. Ja. Den grønne figur, for eksempel, den ser ud som om, den er færdig. Ja, det er den også. Hvor lang tid tager det at lave sådan en figur fra bunden af? Ja, det er jo Vera, der laver dem her. Og de tager faktisk rigtig længe at lave, fordi at hun er så omhyggelig. Og gør rigtig meget ud af at slibe overfladen og sådan. Men det, der er vigtigt, når man laver sådan en figur her for eksempel, det er, at når man er færdig med at modellere den, så skal den, for det første må den ikke tørres for hurtigt. Det skal gå stille og roligt, for ellers så revner den. Og så skal, og det skal alt keramik jo, det skal være knashamrende tørt, inden det kommer i ovnen. Fordi er det ikke det, så eksploderer det, og så er alt arbejdet jo spildt.
Men her der kan man jo sådan set se de figurer, som Vera hun har modelleret her, og der kan man godt se, at de er sådan lidt mere ru i overfladen. Og det er der jo nogen, der godt kan lide, men det bryder Vera sig ikke så meget om, så hun sliber det, så det bliver rigtig glat. Og sådan her ser det færdige resultat så ud.